som en knald i en morgenbrænder. Og I kan rende mig, jeg er ikke færdig som gårdsanger. Langer det samme over disken, som du går og mangler. Ordentligt slampert mellem folk med dårlige chancer. For Albertslund, så du kan kalde mig et A-hul. Jeg laver det lort, de andre er faldet af på. Og den står ikke længere 3-0. Du kan proppe et nyt suspekt album til det tal og tjek min saldo. Det er rigtigt, der er intet til overs. Vi proletariatet spor, vi vasker hvidt, når du sover. Sælger vores shit ud til de lokale middelborgere. Så de kan give deres piger noget at pille i fissen over. Daglig, årlig, alvorligt. Har så mange på gaderne, vi kunne starte en borgerkrig. Ucensureret, unger ved rig. Jeg kan se og høre, bitch, jeg er en helt anden liga. Du kan se det på mig. Det må være derfor, jeg fik dit nummer. Jeg morgendagens svar på Claus Pag. Tilbage med de ting, som der gør, at du kan slappe af. Og du kan se det på mig. Det må være derfor, jeg fik dit nummer. Jeg morgendagens svar på Claus Pag. Tilbage med de ting, som der gør, at du kan slappe af. Giver dig noget at pille i fissen over. Noget at pille i fissen over. Noget at pille i fissen over. Læg dig ned og hør suspekt, når familien sover. Jeg giver dig noget at pille i fissen over. Noget at pille i fissen over. Noget at pille i fissen over. Læg dig ned og hør suspekt, når familien sover. Begærter mig som hverdagskriger. Sporadisk fantast, uterrenlig druk, fantasier. Trukket i kappen, helt banisk ved de statuer. Eksempler på, vi fra den, når vi straffer landets mælkepiger. Udefineret bare territorie. Ubetrådt sletter, mætter trangen til storhed. Det bliver mor igen, gjort som det besvoret. Skeen, ilden, nålen, arm og råd for barnekoret. Okult, vulgært, absurd, middelmådigheden ender fucking sidst i den slutspurt. Jækker på for mig vej gennem varen til en strig. Mere blasfemisk, ubarmhjertigt pik hoved. Helt op i femte gear. Fem, helt op i femte gear. Fem, det gear. Fem, det gear. Fem, det gear. Du kan se det på mig. Det må være derfor, jeg fik dit nummer. Jeg morgendagens svar på Claus Pag. Tilbage med de ting, som der gør, at du kan slappe af. Og du kan se det på mig. Det må være derfor, jeg fik dit nummer. Jeg morgendagens svar på Claus Pag. Tilbage med de ting, som der gør, at du kan slappe af. Jeg giver dig noget at pille i fissen over. Noget at pille i fissen over. Noget at pille i fissen over. Læg dig ned og hør suspekt, når familien sover. Jeg giver dig noget at pille i fissen over. Noget at pille i fissen over. Noget at pille i fissen over. Læg dig ned og hør suspekt, når familien sover. Det ser.